Det er gået godt for mig og for holdet. Vi var inde i en periode, hvor vi havde rigtig mange kampe på kort tid. Og det har været lidt en fordel for mig, at vi har haft så mange kampe, fordi så har coach måske været nødt til at spille nogle spillere, som før ikke fik så meget spilletid. Så det har gavnet mig på det område, og så har jeg været heldig og dygtig nok til at kunne ramme min skud og få muligheden for at skyde. Ja, men de har både givet mig en masse selvtillid, ikke? Men synes mest af alt, så har de været med til at vise de ting, som jeg egentlig går og laver til træning til dagligt, som jeg ikke altid kommer ud til udtryk i kampene af forskellige årsager. Så det har egentlig også betydet rigtig meget, at jeg har kunne bevise over for mig selv og for mine træner, at det var det, der... at jeg også godt kan lave omstilling til at skulle spille kampe. Så det gør jo bare, at vi har, når vi nærmer os de her slutspilskampe, at vi har flere strenge at spille på. Og det tror jeg kommer til at være meget vigtigt. Jamen det er jo rivaler, som vi skal op imod, og de er altid stærke på deres hjemmebane. Så kan vi godt forvente, at der bliver en hård kamp. Masser af fysik. De har tre rigtig, rigtig store og stærke spillere, som vi skal passe meget på. Men altså, vi skal ikke ud og lave noget overraskende eller noget ud af det koncept, som vi nogle gange har spillet med. Så jeg tror, det bliver en sjov kamp at spille. Masser af fysik, og så regner med, at vi tager sejren. Vi skal forsøge at opretholde et højt tempo igennem hele kampen, som vi har gjort på det sidste. Der er meget, meget få hold, der kan være med, fordi de ikke har så bred en bænk, som vi har. Og kan vi holde tempoet rigtig, rigtig højt, så på et eller tidspunkt, så kommer de til at knække, hvis de spiller deres samme spillere i 35 minutter. Så det bliver igen et af vores fokuspunkter. Og så skal vi have den ind til de store fyre under Korn, som kan slås med deres store fyre. Så jeg tror, det bliver en hård fysisk kamp, men vi skal holde højt tempo hele vejen igennem.